Hej sammen og velkommen til den her video. I dag der har vi fået fat i Nordhestes. Der har været lidt kølerproblem med den, men vi har prøvet at fikse det. Vi ved ikke helt, om det virker. Og vi tænkte bare, at vi ville have jer med. Og hvis du lige filmer forudsætningen, så kan vi lige se, sådan, hvor meget gas den giver. Det kalder jeg for en motor. Yes. Prøv at se, hvor meget røg der er dernede. Og den larmer heller ikke så meget som Nordhesten. Det er okay. Det er bare... Køler den? Det er godt. Er det varmt? Er det varmt? Okay, der kommer meget vand ud derovre. Nå? Der kommer slet ikke vand ud derovre. Meget. Lidt. Det var træls. Stop her. Emil skal lige prøve at sejle alene. Så det var lige herovre. Fuck, den er voldsom. Fuck, man. Shit. Fuck, den er voldsom. Masser af køller, mand. Ja. Fedt. Fuck, den er sindssyg. Den er fucking sindssyg, den motor. Men vi tror, at den er lidt tunet, fordi altså, den er en del voldsom i forhold til en normal 8 hestes. Går det, Emil? Der kommer bare meget damp med ud, hva'? Der kommer meget damp med ud. Skal jeg med igen, eller hvad? Og bare lige holde den, så ikke du behøver at holde den. Ja. Så binder du den lige fast. Smart. Ja, fordi det kommer noget, når jeg ikke kan holde fast. Ja. Og den flæder bare. Det er fucking tomgangsgas, det der. Det var sådan tuk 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 tuk. Kæft, det var en lille gummibåd. Jeg tror lige, jeg filmer igen, når han planer. Og han er kommet op i. Så for satan. Så er sgu i gang. Fuck, det går stærkt. Så er det fuld gas. Fuck, det går lige lidt stærkt. Shit. Er det? Haha, shit, man. Kom fucking vel op på broen. Og jeg skal lyse. Fuck, det ser sindssygt ud. Shit. Vi kunne bare høre ekko. Men jeg tror lige, jeg vender tilbage, når vi sejler lidt igen. Fordi det er kedeligt bare at se Emil så. Ja, jeg vender tilbage. Ja, vi har lige fået et offer derude, vi lige skal prøve at sejle efter. Det er en masse måger, så nu prøver vi lige at give det gas. Jeg sætter mig lige lidt længere op foran her. Ja, for satan. Så er det bare ikke. Og så bare sætte dig ned, når den er fuld gas. Så er det bare fuld kineser. Og så sæt dig ned. Der kommer meget vand.
bil, der var på en fucking ur. Der var masser af køller. Ja. Det var fordi, jeg skulle skål. Fuck, det gik alligevel stærkt. Det var langt. Så det var igen jo. Kommer der en bil? Hallo, alle sammen. Skriv lige i kommentaren, hvis jeg skal tage et hjelmkamera på, og så bare give den max gas. Jeg tror, jeg ved ikke, om har du din cykel her nu? Ja, den ligger. Hvad er det, du prøver det? Skal vi lige sejle lidt derhen? Vil du lige prøve? Ej, det er altså ikke. Fuck, sindssygt. Det gør, den plæner for hårdt. Prøv at overveje, hvor lidt jeg vejer i forhold til dig. Og her er der en derude og fisker. Ikke særlig for langt ud, han står og fisker. For en grov båd. Jeg kommer og prøve mig at køle dig ud. Det var bare sådan, kom der, jeg sagde det. Altså, jeg tror, vi har fikset den, fordi da vi sidst vi havde den, der kom intet kølevand ud. Så spørger jeg nok, hvorfor det damper sådan. Det er fordi kølervandet er varmt, og det er ikke mere end 10 grader. Øj, så er det fuck. Så damper det af helvede til. Svinen ligger og mutter. Også, prøv at filme her. Når man giver gas, ikke? Hele lortet rykker. Helt lidt over. Ja, jeg tør fandme ikke have min hånd der, for hele den her drejer rundt jo. Ja, ja. Det er jo kun. Men se, det var, jeg tror, ja, det var min skyld. Det var fordi, vi skulle lige spænde den efter. Det sagde jeg i hvert fald, vi skulle. Fuck nu. Ej, det er ikke engang så meget. Så fik Samuel lige lyst til at knække den. Ja, så knækker den sgu. Så nu kommer der lidt vand ud her, men det går nok. Det går nok. Det køler jo. Ja, ja. Det er derfor, der dropper lidt vand ud der. Det er fordi, der kommer ned. Der ligger også lidt hernede under tændspolerne. Det går. Det går. Vi starter. Yes. Skal du lige have det med? Prøv lige at give det gas. Hvis ikke vi har den der skide prop i, ikke? Fuck, den larmer meget. Prøv lige at filme udstillingen. Det kan jeg ikke få. Må du ikke lægge det i det? Nej. Så bare ind af igen. Vi sejler ind af. Ja. Så kan I lige, det næste I får, det er nok mig, der lige sejler rundt. Ja, men se med hjelm ud. Så jeg er på vej ud alene. Jeg tror ikke, man kan se på kamera, men Samuel står derinde på broen. Jeg havde ikke lige den der med til, så jeg prøver bare lige at holde kameraet selv. Men det er mørkhest, så der burde komme lidt fart på. Jeg skal bare lige ud af havnen først. Men ellers så vil jeg bare slutte den her video. Og I må have det godt til en anden gang, vi ses. Får I lige en lille kig med på, hvordan det ser ud, når man sejler rigtig hurtigt i gummibåden. Tak fordi I så med. Vi ses en anden gang. Hej.